Hey, Albert her. Lige inden den her video starter, så skal I huske, at I kan stemme på mig som årets vlogger til Guldtube nu. Ned og stem, ned og stem, ned og stem. Så er vi på ferie, Malik. Hvad så du ud, Malik? Prøv at høre. Jeg er simpelthen taget på en luksusferie sammen med Malik The One. Yeah. Hvorfor fanden har du taget to med? Der er et til dig også. I hvert fald så har vi sådan en her luksushytte. Hvad står der lavet, Malik? Jeg står lige og får et glas gin. Det skal man altid. Klokken er 10, mand. Ej, ikke nu. Velkommen til video. Det bliver mega crazy, vi skal være her i 4 dage. Hvad er det, vi begge to har glemt, Malik? Madbukser. Nej, beautiful. Hvor er det, vi er, Malik? Jamen, vi er lige mellem Monaco og Nice. Vi skal ned og købe de der madbukser nu. Hvorfor? Vi bliver hentet ved båden om 20 min. Kom nu, Albert. Så er vi i Frankrig, hvad siger du så? Malik, han har været her i 5 år. Daddy Dylan, vil du med? Nå ja, det kan vi godt sige. Ja, det er det, du sagde. Prøv lige at se det her. Det var dig, der bare påtvang dig selv den her tur. Hvad mener du? Så lige pludselig så hopper man ind i flyet. Så sidder han der og siger, nå, hvor skal vi så hen? Fordi man klokken 4 en eller anden er drunk text til Albert, der sagde, skal vi tage til Frankrig. Så har han kraftedeme gjort det. Men nu er vi her. Og Malik kan forklare til mig, at der er blevet filmet sygt mange spilfilm lige her. Aston Kutcher. Siger Albert, herover der har vi Public Beach. Det er der, hvor alle andre er henne. Vi skal til en vild. Det er VIP Beach, hvor de kendte os noget. Er der kendte? Jamen, jeg er ikke sikker på, at du er kendt nok til at komme ind. Vi skal have badbukser. Hvor fanden er det også, vi begge to glemmer badbukser? Det ved jeg ikke. Jeg har fundet badbukser. Malik, han skal have de her. Er ikke det, vi siger? We can try dem. Albert. Prøv, når Malik ikke gider have dem, tager daddy dem. De er det fede. Malik, nej, man, vil du høre hvorfor? Nu, jeg drukner i vandet, ikke? Jeg ligger der, så kan du se mig. Alle hejerne kan sgu da også se dig i den farve der. Du bliver myrdet jo. Nej. Jeg lover dig, der er nogle motherfucker her, er det jo. Ej, nu kæft. Er der hejer? Ja, det kan jeg love. Ej, men, men. Er der hejer? Ja, ja. Det er Sydfrankrig for helvede. Hey Albert, prøv lige at se. Det er det så glas, jeg snakker om. Nej. Hvis du spiser det, så kan du trække vejret under vandet. Ligesom i Harry Potter. Spiser det under vand, så kan du trække vejret. Sådan det virker. Hej. This is my little sister. Ja, man kan godt se, hvem der har fået det pæne ansigt. Hvad er det, du har i ansigtet? Vi er ude at rejse med Maliks familie. Er det ikke fedt, at jeg kom med på ferie? Det er så fedt. Er det fedt? Hej. Ja. Nu kommer båden. Det her, det er jo Maliks mor og far. Var I ikke glade for, at jeg skulle med på ferie? Jo, oh, er du sindssyg, mand. Det er wow. Malik, han har lige stået og sagt til Harry Potter. Nå ja, det er det også. Er det det? Ja. Er vi klar? Du har vand på linsen. Der ligger nogle fede både herude. Så er vi her. Thank you. Så er vi på beach for fanden. Vi er kommet på øen. Eller hvad hedder den, Malik? Jeg ved sgu da ikke, hvad den hedder. Og hvad skal vi have senere, Malik? Massage. Vores egen lille strand. Kæft for det dejligt, jeg fik lov til at tage med på VIP Beach. Kom bare. Skal vi hoppe i vandet? Er vi sat i kog? Nej. Calamari. Er det ikke fede, de her, Mark? Ja, ja. Virkelig smart. Hvad skal vi, Malik? Skal ned og bade. Bade. Så skal vi bade for fanden da. Nej. Det kan jeg godt lide. Kæft, Malik? Ja. Hvis der er hejer og sådan noget. Der er hejer, så smadrer vi dem. Jace. Så er vi herude. Malik, jeg synes, det er rigtig fedt at bare være på stranden her. Men skal vi ikke, hoppe ud på sådan en paddleboard? Kan vi godt? Hej. Daddy, hvad laver du? Jeg padler, og jeg kan ikke lide. Hvorfor kan du ikke lide det? Og der er hajer herude. Der er ikke nogen hajer. Du skal ikke sejle væk. Hallo? Og det er sådan en lille smule nøjeren faktisk. Han skal have hævn for det her. Ja. Er du stadig bange for fisk? Ja. This way. Det der med hævn. Ej! Fuck, laver du med? Malik? Ja? Var det ikke det her søstang, du snakkede om? Man kan spise, så kan man holde vejret? Jo. Det var en god sejltur, var Malik? Det var fint. Nu skal vi have nogle drinks. Hvorfor skulle I ikke med? Der var ikke noget rosévin derude. Skal vi have nogle drinks? Ja. Så tager din skjorte omvendt på? Jeg tager min skjorte på vangen. Ja. Jan. Skål. Så hygger vi varme lige. Vi har fået dejlig farve. Jeg er blevet lidt rød. Jeg er blevet helt stegt ind i hovedet. Så du bliver nødt til at smøre mig ind. Kom. Skal jeg smøre dig ind? Kom så. Skal ikke være bange. Du kan ikke ligge og sige Jo, det er rart. Skal I også have noget solcreme? Bare her? Ja, jeg er lige på maven. Man kan godt mærke, du er Maliks far. Så har vi været på øen, har det været hyggeligt, Maja? Fortsæt fra den brandmand. Og det var det, Malik sagde, der var farligt dyr i havet. Ja.
tørre mine shorts. Prøv, vi er kommet hjem nu, og jeg er blevet knaldrød. Jeg har ondt over det. How red is this, motherfucker? Det ser ikke rød ud. Det er rødt. Lidt nederen. Er rød i bæret, er det blevet. Så prøv at høre, venner. En vigtig besked for mig, Malik. Husk solcreme. Ja. Og så husker vi det i morgen. Vi bliver motherfucking brune nu. Og så går der 3 dage, så skaller vi. Ja, jeg skal skide nu. Skal du skide? Ja, for jeg har faktisk ikke nogen underbukser på. Hiv lille regn ud her. Nej. Amen flames. Prøv at se det her. Det var vanvittigt. Min krop, den brænder. Ja! Flammen. Der er en natcafé her. Ser ikke meget godt ud, hende her? Det er hende fra Hotel. Hvad er det i dag? Den nye dag. Malik henviser os lige den fede by rundt. Og det trapper helt lortet. Og prøv at høre, det kommer til at gøre så fucking nas i dag, fordi vi er super. Kirken 1712. Eller noget. Den her granit kirkesten. Metal. Cykel. Mur. Jeg vil faktisk godt tænke mig et Instagram-billede. Nej, jeg skal have et Instagram-billede her, Malik. Jo. Jeg ser det først. Nej, lad lige mig, lad lige mig. Men bare gå længere op, Malik. Malik, jeg tror, jeg tager et billede her, men det gør jeg slet ikke. Var det sejt? Ej, vi går lige en til. Var det fedt eller hvad? Kan mig og Malik godt join MGP nu? Ja. Det rigtige MGP. Altså voksen Melodi Grand. Skal vi lave en sang til dig, så kommer du med i MGP? Ja. Venner, skriv, hvis Malik han skal være med i voksen Melodi Grand Prix. Det er børne. Børne? Ja. Jeg tror, du er en lille bitte smule for gammel. Ja, nej, tror du ikke godt, man kan være 20? Vi kan spørge. Hallo. Hvad? Hvorfor? Det er der sgu da ikke nogen, der gider sig. Åh, for helvede. Hvad vil de så se? Kæmpe både. Fede biler. For nu tager vi ind til Monaco. Det var lidt akavet. Men er der ikke noget, der er akavet for dig? Nej, det er der ikke. Er der også nogle ting, der er akavet for mig? For eksempel, hvis man har skidt, og man er hjemme hos en pige, og man er glemt. Og hej. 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 France. We love you. You're very beautiful. Men hvis man har skidt hos en pige, og man er glemt at trække ud. Men vi skal ned her igen. Jeg sagde det ikke, fordi det er sket eller noget. Jo, det er. Fordi du snapchattede med mig imens. Hej. Prøv at jeg er vild med Frank. Mig og Malik, vi flytter herover, når vi bliver gamle. Det gør vi sgu. Men først skal vi lige have nogle kærester. Hvad? Vi kan ikke bo single. Hvis der er nogle søde piger derude, så skriv til Malik. For fanden da. Du kan bare skrive til Malik. Du kan bare skrive til Malik, hvis det er. Okay. Malik er single. Selfie time. Ja. Sådan vi da. Det er meget varmt her. Synes du, Malik er sød? Han er single. Hallo. Snakket med 2 fyre, der var helt game på dig. Jeg tænker på dig. Do you like my song? No, particularly. No, particularly. No, you don't like it. Sorry. So. I just said I'm in love with you. All right. Sounds better in English. It does. Yeah. Okay. Jeg sveder som en stukken gris. Det er derfor fyren ikke gad dig, Malik. Ja. Den vej. Der står den her vej, Malik. Jeg er radio. Det skulle da den her vej. Den her vej. Nej. Der er vi familien Tarmann. Maja, hun kan i hvert fald lide det. Du kan godt lide, når det er varmt, ikke? Det er altid varmt omkring mig. Tror ikke, der er plads til mig lige der? Det tror jeg nok lige, der var. Hvad er din yndlingsrejse, Chips? Hvad siger du? Jeg kan ikke rejse. Det kan jeg heller ikke, men jeg kan lide dig. Lad nu være, piger. Så er vi klar til Monaco. Er det toget? Ja. Kæft, det var en omgang. Vi kom med toget. Til Monaco. Maja, vi lige ved at få det klaver. Du tager den gode gamle. Det var så fedt. Skal I med i vloggen? Ja, man kan godt se søskende. På trøjen der, det er fedt. Vi har fundet Berlinmuren. Er det ikke sjovt, så er vi i Frankrig, så er der et stykke af Berlinmuren. Det er original Berlinmur. Oui. Oui, okay. Have you put it here? Okay, you put it here? Okay. Det er sgu hende dame, der havde lagt den, mand. Au revoir, adieu. Je me vais, Albert. Det er marmor. Hometown. Hele stationen er simpelthen lavet marmor. Det siges jo at være en af de rigeste byer, Monaco. Eller, det er jo fandme et land. Man troede ikke, man kunne finde et land, der var mindre end Danmark, men jo. We find it. Yes. Kæft, så er vi fandme i Monaco, mand. Og der er en ting, vi elsker rigtig meget, så er det Maliks mor. Ja, det er fordi, jeg betaler hans drinks. Og det er sødt, at Maliks mor, hun giver mig rigtig mange drinks. Så sidder vi og hygger om aftenen. Og... det gør vi. Og så synger du for os. Så synger jeg for jer. Malik, er det okay, jeg hygger med din mor? Nej, det er kraftedeme ikke okay. Kan du se, hvor hårdt jeg kan slå, eller hvad? Hun er sgu en fin dame, hun, din mor. Klofi. Jacques Gustav, han er jo meget velkendt dykker. Det bliver fandme varmt. Bliver det ikke lige lidt lummert her? Vi skal snart på casino. Men det er stadig en jagt, ikke? Ved du, hvorfor de altid hedder Georgetown? Det er de indregistreret, så skulle du ikke betale så meget i afgifter. Vi kommer ned til de store, dyre både. Det er det her, Malik han drømmer om, og hans mor. Du kan godt lide de store, dyre både. Jeg kan rigtig godt lide de store, dyre både. Kan vi købe sådan en lille en til dig? Ja, tak. Hvilken en vil du have? Jeg ved det ikke endnu. Den her. Det er jo shoppingtur. Vi bruger mig og Maliks børneopsparing i dag. Okay. Hvad fanden er det, Rasmus Brohave? Hej? Rasmus? Ja. Brohave? Nå, Little Lands. Okay. Are you?
I thought you were a guy from Denmark. You look like we have a famous YouTuber. That's not me, no. Yeah, okay. All right, Rasmus Brohave. Bye. Bye. Du vil gerne bo her? Ja. Velislis. Islis. Farvel. Vi nåede det ikke. Vi nåede det ikke. De er fede, de er. 80 millioner opad. 80 millioner for den der? Min søster er virkelig meget fan af dig. Det må det godt, ikke? Alle kender dig. Alle kender mig. Jeg kan slet ikke være her. Hvorfor har jeg ikke en båd? Det får du også. Så er der pool på. Der er pool. Jeg vælger den. Ja. Du vil have den der? Jeg vælger den. Men skal jeg så købe den til dig, eller? Mamma Lammers. Hvad vi shopper allermest, når vi er? Den her, den koster 12.000 euro. Den her bilen koster 24 millioner. Kæft, mand. 24 millioner, han har lige sagt, at jeg lige må hoppe med ham ind. Hej. Her, der har vi Sea Huntress. Ja. Hvorfor er der græs? Hun er fra London. Det der, det er en stor motherfuck. Tak for den gang. Mega hyggelig, at I gad at tage med mig. Tusind tak. Hvad gør du nu? Jamen, mit skib. CNN? Ja. Hvad koster sådan en? 600 millioner dollars eller sådan noget. Du bygger det bare. Du har 20.000 slaver, der bare bygger lortet. Det er Naja Münster for fanden da. Naja Münster, hun har det. Du skal lige lade være med det der. Det er for rød, eller hvad? Ja. Au for fanden. Husk solcreme. Lige nu er vi inde i sådan en tunnel. De dyre biler gasser op. Let's go. Prøv at høre. Nu sker der noget crazy. Jeg er ikke meget for det, men jeg kan godt lide det. Man lige har tvunget mig med ind på et casino, hvor vi skal bruge mange dollars. Vi må desværre ikke kende mig med, men vi kommer 100% til at tage penge. Og jeg har sagt til Malik, eller hvis vi vinder, så er det crazy. Se lige den der. Kom. Nej, nej, Malik. Hvad er der? Vi er ikke det eneste danskere derinde. Lucas Graham. Han spiller lige der. Må jeg kæmpe en hat med ind? Hvad? Det er meget, meget dyrt. Jeg har lige fået at vide, at jeg ikke må have hat på, så den skal jeg holde her. Ja, ikke tage den på. Bliver sur? Du bliver smidt ud, hvis du tager den på, så den holder jeg engang. Kan du ikke tage et billede af mig, ligesom sådan der? Yes. Helt vildt. Hvor mange penge har du tænkt at bruge den? 150. 200.000 eller hvad? Malik, vi mister alle vores penge på det lort. En lille bil for fanden. Kører vi videre, ikke? Her er din hat. Du skal ikke tage den på. Du bliver smidt ud. Du skal ikke gøre det. Nej, fordi, prøv at, så skal jeg rende. Du fucker altid op. Albert, du skal ikke tage den på. Seriøst. Jeg tager den ikke på, Malik. Okay, mig og Malik, vi skal ind på casinoet nu. Ja, vi er blevet godkendt. Vi blev godkendt på Rolex-urene. Så vi ses. Så er vi tilbage. Så er vi ude igen. Vi var derinde i, lad os sige, 30 minutter. Ja, det passer meget godt. Sådan taber man et par tusind meget hurtigt. Tag på casino. Okay, jeg vil faktisk sige til jer unge derovre, derude. Lad være med at spille. Mig og Malik, vi tager alle pengene. Vi tror, vi vil vinde. Ja. Vi hygger os. Men lad være med at gå sjovt på casino. Lad være med det. Gør det. Jo, det var i hvert fald ikke, hvis I under 18, så må I ikke. Kun i Kina. Er I ikke glade, at vi tabte en masse penge? Så glad er jeg. Meget stolt. Hvad laver du? Jeg lufter mig. Det virker ret forkert, det der med det. Det kan godt, vi ikke vandt i casino, men vi vandt hinanden. Skal jeg købe den her, Malik? Den er sgu da meget fed anden, ikke? Den er fandme flot, den der. Malik, for fanden! I hvert fald, mig og Malik, vi sluttede herfra. Det har været en super dejlig tur. Vi har fået hygge med Maliks familie. Altså, vi havde stadig ikke noget valg. Og han spiller fodbold, ham der. Tusind tak, fordi I ser med på den her vlog her. Giv det et like, have det nice, og så glæder jeg til nogle flere vlog. Ikke nogle flere vlogs herfra, men flere vlogs i fremtiden. Så kan I faktisk stemme på mig som årets vlogger til Guldtuben. Det bliver mega nice. Ned i beskrivelsen, gør det. Hey. Hey.